Jeg har aldrig været i tvivl om, at løsninger på klimaudfordringen bliver store før eller senere. Det er spørgsmål tid. Hvad skal man sige? De produkter, vi arbejder med, kan have en afgørende forskel i transportsektoren i mange år fremad. Og selvom el kommer ind, som vi ofte taler om, så tror jeg stadigvæk, at vores produkter kommer til at have en rolle, fordi det er ikke alt, der bliver elektrificeret. Som jeg ser det, så tror jeg stadig, at vi er i vores spæde start. Seriøst. Du skal huske på, at vi er altid frontrunner heroppe i Skandinavien på de ting, vi gør. Danmark er stadig håbløst bagefter. Sverige har været godt, så er de blevet sat tilbage igen, ikke? Men de har jo vist vejen, sådan set. Og der er et enormt marked derude. Ja. Kolo enormt, og det kan ikke elektrificeres fra den ene dag til den anden lige meget hvad. Og der er mange steder, hvor det ikke giver mening også at gøre det. Og hvor elnettet slet ikke kan kapere det. Så det her det er en lang rejse. Jeg er helt enig. Vi er kun i starten af en meget stor trend, der så man sige, forsvinder den igen eller et eller andet. Men det gør den jo ikke, fordi klimaudfordringen forsvinder jo ikke. Det er bare et spørgsmål om, hvor meget og hvor hurtigt vi vil prioritere selvfølgelig politisk. Det er jo heller ikke, fordi vi farvede den ene teknologi frem for den anden, fordi vi ved, at der er behov for alle forskellige teknologier. Vi startede med biodiesel, så har vi fået HVO, syntetisk diesel ind, så har vi fået biogas ind nu, så har vi været i gang med at kigge på el og se, om vi reelt har en rolle at spille på el også, eller hvad der måtte ske. Kigger jo selvfølgelig også på, været i gang med at kigge på etanol. Det har bare ikke givet nogen mening at bruge etanol her i Europa på nuværende tidspunkt. Og så har vi kigget på hydrogen også. Det er simpelthen for tidligt. Og vi vurderede i hvert fald, der er ikke et marked for det, som der er lige i øjeblikket. Det kan vi jo også se på producenterne. Men vi kigger jo hele tiden løbende på, hvad er det for nogle nye teknologier, der rører sig. Hvad er det, der er grønt? Hvad er det, vi kan byde ind med? Hvor kan vi have en rolle at spille, sådan set? Så det er jo ikke, fordi vi er farvet på den måde. Og vi har jo sådan set også fossile brændstoffer, fordi vi ofte bliver nødt til at møde kunden, hvor kunden er. Og de kommer jo ofte fra den fossile verden. Men vi vil gerne arbejde målrettet på konvertering over til den grønne verden.